Så er dåbshandlingen forbi. Her har vi så kronprinsparet med tredje og fjerde barn. Og det blev jo, som biskoppen også havde løftet sløret for, nogle overraskende navne. Specielt det ene af dem, den lille prins, som altså vi nu skal vende os til, hedder prins Vincent, og prinsesse Josephine, den anden af tvillingerne. Navne, som jeg ikke tror, der er ret mange af vores seere eller nogen her omkring, der havde gættet på, i hvert fald prins Vincent, er en overraskelse. Og vi skal nok vende tilbage med alle de otte navne, og hvad de egentlig betyder, og måske prøve at kigge lidt på, hvorfor kronprinsparet har valgt netop de navne til de små, sovende, søde væsener her. Nu er parret og Isabella, som jo havde en fest i kirken, det havde prins Christian også, ude og få stillet en masse spørgsmål. Lad os prøve at se, om vi kan høre, hvad kronprinsessen siger. Det er alle stillbilledfotograferne, der prøver at få kronprinsparet til lige at stå stille og så få sådan deres eget allerbedste billede til forsiderne i morgen. Og se en etbenet prinsesse og storebror. Ja, han skal en dag være Danmarks konge. Han så jo også ud til at morre sig i kirken og var i stand til at få hele kirkeprogrammet til en kikkert. Prinsen larmede en lille smule under sin dåb, mens prinsessen Josephine var helt stille og vist nærmest sovende, da hun fik sine fire navne. Nu er det så på vej tilbage i krone 2 her, tilbage til Amalienborg Slot. Den nærmeste familie følger umiddelbart efter, også i biler, og kører så til slotspladsen her, og så er der familiefotografering, mens alle gæsterne vil gå ned bag kirken. Og i kanalrundfartsbåde bliver sejlet en sightseeing-tur gennem hovedstaden og også inden ved Amaliehaven ved Amalienborg Slot. Men køretur for dagens hovedpersoner. Og skal vi så ikke lige repetere dagens hovedpersoners fulde navne, altså prins Vincent, Frederik, Minik, Alexander og prinsesse Josephine, Sophia, Ivalo, Mathilda. Ulla, første kommentar til navnene. Jeg synes, det er nogle flotte navne. Jeg synes, at Vincent er godt valgt, fordi det er et ualmindeligt navn. Der er sådan modenavn, der kan godt blive meget, meget kedeligt, fordi pludselig er der sådan en generation, hvor alle hedder Rasmus. Det er ikke for at sige noget, men pludselig hedder alle Rasmus. Jeg synes, Vincent er godt, fordi det er et originalt navn. Det er et internationalt navn. Alle kan sige det. Det er et engelsk navn, og så er det jo et meget, meget almindeligt navn i Frankrig. Vincent er jo et umådeligt almindeligt navn i Frankrig. Og så kan det altså siges på alle sprog, men så er der i øvrigt også, det er også et navn i den danske adel. Altså, jeg har engang kendt